Jeg har en kæmpe frygt for vipse, så jeg synes lige, I skal have den her sjove historie at vide. Jesus! Ravn at få den vips ud herfra, jeg har en kæmpe frygt for dem! Det er altså en dronning, det der. Dronning? Får du den ting ud herfra, hele den tær på mig? Nej, faktisk så er det der en hornet. Hornet! Få den ud for satan! Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Ludvig Friisen, bringer jer en ny episode af kendte YouTubers-showet, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer. I dag der tager vi kig på den fejlige YouTuber Jannik, som lavede sjov med de nominerende YouTuber ved Guldtuben. Det første jeg dog lagde mærke til i den video, hvor han lavede sjov med YouTuberen, det var den dreng ude til venstre, der virkelig skreg efter opmærksomhed. Hvis han nu en dag bliver en stor YouTuber i går og siger, jamen jeg gør det overhovedet ikke for opmærksomheden, jeg gør det kun for at give et smil på folks læber. Ligesom så mange andre YouTubere siger. Hvis han nu også siger det, så kan vi jo smide det her klip lige i fjeset på ham. Prøv lige at se de her to herovre. Altså man må give dem credit for at betale så mange penge for at komme i fjernsynet for at give deres crush et sexet blik, fordi de ikke selv tør at gå op til dem i virkeligheden. Det er sand dedikation. Tror du, Pien tager sig af det? Nej, nej. Hun er sgu ligeglad med, hvor mange penge de har brugt, og hvor creepy de faktisk ser ud. Men lad os dykke lidt ind i, hvem Jannik er. Han lavede for eksempel challenges. Hey Jannik, kan du ikke æde ligesom de gamle dage en burger med stor lag bøf i? Det kan jeg sgu da ikke, jeg er veganer. Okay, altså jeg var engang kærester med en, der var veganer. Der spiste jeg ikke dyr i næsten et helt år. Så jeg kan godt sige, at dengang hun slog op med mig, jeg bare kom over hen. Nu skal jeg ikke tage den sætning forkert, vel? Så var der bare ned på McDonald's og skaffe den største burger, man kunne finde sig. Jannik prøvede også at være vært på Guldtuben, ligesom det jeg også nævnte i starten, så det ved folk godt jo. Der havde han lidt besvær ved at vække de små børn op. Jannik, du kan ikke forvente, at de små børn har lært at stave nu for helvede. Jannik skulle som sagt også gøre sjov med de nominerende fra Guldtuben. Blandt andet Rasmus Brohave, som skulle tage afstand fra alt det Nutella, han havde brugt i en video, som havde givet ham fedtet hud. Jeg tror bare, Jannik er træt af, at noget så simpelt kan give så mange views. Men mange views giver gode penge, og gode penge fører til, at man tager til Tyskland og stjæler 20 tons Nutella, så man kan lave endnu en video for endnu flere penge, hva? Rasmus, ja, jeg ved, det var dig, der gjorde det. Man må jo stjæle Nutella, når Nutella ikke selv vil sponsorere videoer, som dem Rasmus laver. Ja, der er jo andre ting, de kan sponsorere. Forresten, så var det en kamp at komme igennem Guldtuben med min far. Han er jo fra England og forstår ikke rigtig de der danske jokes der. Er det meningen, det der skal være sjovt? Hvem er det der derovre? Hold nu kæft. Det er ham, der blandt andet lavede Tærkelig Knib, far. Nå, er det ham, og ham kan jeg godt lide. Men det ligner ikke ham for Tærkelig Knib. Nej, men det er fordi, han lagde stemme til. Der skal man så godt nok sjovt kunne bruge stemmen. Det er så lidt lige meget med, hvordan man ser ud, ikke? Anders laver forresten en forsættelse til Tærkelig Knib. Det bliver fedt at få en forsættelse til en historie, hvor det hele handlede om, at en dreng satte sig på en edderkop og pissede en lærer af. Hvad bliver det næste mund? Jeg skrev forresten til Anders, at han gjorde det godt og bare kunne roaste mig til næste år. Og hvad sker der så? Jamen han svarer tilbage og siger, ja, jamen jeg roaster da bare dig næste år, Christian. Nå, okay, jeg havde ikke lige regnet med, at du svarer tilbage. Shit. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød videoen. I kan vise det ved at give videoen et like, og så kan I også dele det med en ven, så de også kan få et godt grin. Husk endelig også at tjekke beskrivelsen ud, hvor I kan finde andre videoer om mine sociale medier. Tusind tak for denne gang, og så ses vi i næste uge i en ny video. Må jeg hellere få lukket min pige ind igen, inden hun bliver sur. Jeg har det altså ikke så godt med, når folk de kigger på mig, når jeg filmer, og nu står hun bare derude og friser. Hvor satan, Christian, nu er fandme ikke god med piger da.